det personlige køkken. Den nye Ericsson A2618. Aldrig helt den samme. Vind en Ericsson A2618 Funkstar Deluxe-telefon med en MP3-afspiller. Klik ind på ericssonfunkstar.dk. I grunden er det meget simpelt. Vi vil lave en ny slags bolle. En bolle med gods i. Det er blandt andet derfor, vi har valgt at bruge Durum Hvede. Efter æltning sætter vi dejen til hævning. I 3 timer. Og til sidst bærer vi bollerne i en italiensk stenpladeovn. Det gør skorpen både sprød og sej. Det er faktisk det hele. Det gode fra Schulstad. Brød med karakter. Her er det nye Dawson's Creek album. Hit på hit med blandt andet Jessica Simpson. Toploader og mange, mange flere. Sange til den helt rigtige Dawson's stemning. Nu, Dawson's Creek 2. Det tager kun 5 minutter at handle i Fakta, men vi vil så gerne have, at du bliver lidt længere. Det bliver ikke til mad i weekend, hva'? Det gør ikke noget. Jeg synes virkelig, du har nogle gode vinkler. Tak. Du trives også i firmaet, ikke? Jo, helt sikkert. Et par Carlsberg kommer på bordet. Ved du hvad? Var det ikke på tide, at du overtog min stol? Og pludselig bliver samtalen meget hyggeligere. Undskyld. Ja! Jamen. Det er da dig, der skal have min stol. Okay. Drik den afkølet og i godt selskab. Burde man ikke have... Er bestyrelsen informeret om... Jesse Vasse! I morgen får jeg den her gamle læderhytte og kørt op på kontoret. Bedre stol får du sgu ikke. Og nyd det, lige så længe det varer. Hvad siger du så? Så siger jeg mange tak. Carlsberg Pilsner. Brygget på det bedste, vi har. Zendium indeholder enzymer, som er en del af mundens eget forsvar. Så når du bruger Zendium, beskytter du ikke kun dine tænder, men hele din mund. Zendium styrker mundens eget forsvar. Er den vindtæt? Mhm. Vandtæt? Ja da. Slidstærk? Ja. Blød? Ja. Åndbar? Selvfølgelig. Og navnet var? Reima Tal. Reima, klædt på til eventyr. I can see clear. Drop læsebrillerne. Se klart på alle afstande med én brille. Synoptik. Danmarks flerstyrkeekspert. Hej. Mit navn er Rajiv, og i dag skal vi lave en sund og frisk indiskret fra Pelani i India. Vi har snydt lidt. Så er den klar til at spise alene, eller sammen med kød, fisk eller fjerkræ. Værsgo. Der er også en anden indiskret fra frikadellen. Der er tidspunkter, hvor man helst vil være alene. Også når man ser på bolig. Står du i boligkartoteket, får du en e-mail, så du kan se din drømmebolig. Uden at nogen af med kun kigger. Tag en videnskabsmand, nogle farlige kemikalier, og så Robin Williams skaber far, beundring og latter.
You know what this is? A flying rubber? It's flubber! Se Robin Williams i Flubber torsdags bio kl. 20 på TV3.